Det må vi kunne anvende. Trommer? Er du okay? Ja, det flyder bare. Vi kan gå om på asfaltsiden, der er solnedgang. Det gør jeg sgu ikke. Jeg tror, jeg sætter det om op, at jeg skal lave lige det, jeg har lyst til. Institut for X er sådan en lille smule ligesom skvalderkål. Det er rigtig svært at holde nede, og det spreder sig. Der var engang et fantastisk menneske, der stak mig en lille bitte hæfte, hvor der stod skumteori på forsiden. Så den her skumteori, det var ligesom sådan mit første gang jeg sådan fattede, jamen, det er jo sådan, vi hænger sammen hernede. Det er sgu da derfor, der er så meget udveksling af idéer mellem folk, og det er derfor, der er så mange, der også bliver hængende, tror jeg. Sådan. Det er ikke nødvendigvis været intentionen, at Institut for X skulle blive så stort, som det er blevet. Ja, det er ligesom at kravle op af en flagstang. Sindssygt farligt. Det er rigtig noget. Hvor vigtigt er det, Morten? Vil sige, at hvert menneske, eller hver organisation, eller hver firma, eller hver forening på en eller anden måde repræsenterer en boble, og det her rum er en boble, der trykker på den rum, der er ved siden af sig, der trykker på det rum, der er ved siden af sig. Så hvis man har stået rigtig lang tid i kø, så er man sådan lidt, jeg skal have en mellem, selvom man i virkeligheden ved, at man kun kan spise en lille. Vi gik op til ham, Thomas, og jeg tænkte, vi skulle lige se den der container, for det er jo sådan en ready-made, man kan købe den der. Der er jo ikke nogen, der kan spise en mellemboks. Er du klar, hvor meget mad der er i? Og de bor vist i Sverige, dem som ejer alle room, eller har det startet. Er det de som har gjort en... det finns ett... Ej, en mellem, så han bare ved at brække sig. Det er nok lang tid siden, jeg har været sådan her. Ja, ligesom det er konceptet. Det er sådan et modulært koncept. Man kan få dem med større og mindre. Jeg tror, at det finns en container utanför Stockholm. Du skal bare have sådan nogle nippo og nogle ligesom jeg har. Svende og hvad hedder han? Svende, det må være ham, der er svensker. Men kun er Svende svensker, det er ligesom Det der også er med boblen, det er ligesom, at hvis en boble inde i et stykke skum, den kollapser, så er der meget hurtigt noget, der fylder den plads ud. Det kan godt være, at det foregår på millisekunder inde i et stykke skum. Her der tager det lidt længere tid, men det er nogenlunde det samme, der sker, så det er på en eller anden måde. Så sådan et stykke skum, det reparerer også sig selv. Det fylder det tomme plads ud. Working on my computer, I just need to upload the code to the server. That's done. So that's what I've been working on. But like, yeah, I knew I had to do a fight. No, stop it. Stop it. Yeah, but at least, like, you know, I did that thing last year and this thing this year. I never done festival. Hvis du er i gang i noget nyt, jamen, så er det super dejligt at kan trække på nogle andres viden inden for et emne. Og der er det som om, at det der skumteori, det afføder sådan noget, et andet begreb, som hedder collective knowledge. Altså den fælles viden, og muligvis også endda den fælles ubevidste viden. Hvor et menneske ved så meget, 3 mennesker ved så meget, og 100 mennesker til sammen, de ved faktisk vanvittigt meget. Også selvom de ikke ved særlig meget hver især. Men 100 mennesker sammen, det er utrolig kompetent og vidende organisme.